Er den, der siger sådan der? Ja. Hold da op. Er det en god lyd? Jo. Vi er taget ud til Siemens Gamesa for at finde Dan, der har været ude at besøge IoT adskillige gange. Hvordan kan det være, at du bliver ved med at komme igen på IoT? Vi startede med at komme til IoT-messen i 2017, da den første gang kører i Herning. Vi ved Siemens har meget interesse i den elektronik, der omgiver os. Vi har meget elektronik i vores vindmøller. Hvad ser du frem til med IoT i år? Især det område, der hedder Solved by. En spændende måde at få nedbrudt grænserne der mellem producenterne og få en mere hands-on oplevelse af, hvad kan det rent faktisk bruges til. Den vindmølle, vi står foran, er der noget elektronik, som man kan finde på IoT i den? Der er rigtig meget elektronik i en vindmølle, som man kan se på IoT. Fedt. Jeg har set mine teammedlemmer komme med begejstring og komme ind, og så ser jeg nu, at der lige den her capacitor, som de bruger i den her vindmøllestyring, som kan endnu mere end det, de normalt har set her. Og vi glæder os rigtig meget til at komme op og opleve alt det, som HI-messen kan, og samtidig komme ind i det specialiserede, som IoT kan. Personligt er jeg meget glad for at komme ind til de talks, der kører på IoT-messen. Der er mange talks, som jeg refererer tilbage til, som vi har været til gennem årene. Har du hørt, hvad årets tema er? Hvad er årets tema? Årets tema, det er den geopolitiske situation i elektronik- og techbranchen. Hvad tænker du om det tema? Det er et spændende og modigt tema. Vi er udfordret på den geopolitiske situation. Har du nogle fun facts om den her vindmølle bag os? Den har ingen elevator i, så når man skal op i den, så skal man med trappe op. Jeg er nødt til at sige, at når vi tager op på IoT-messen, har det historisk set altid været en god dag. Mit team har altid meget pris på at komme op og høre om morgendagens tendenser og den nye elektronik. Feedbacken, når vi har været til IoT-messen, er, at det indhold, de får med retur derfra, er meget givtigt. Vi bruger det efterfølgende. Hvad kan man som besøgende få ud af at besøge IoT? Det er jo lidt plat at sige, at der er god forplejning til IoT-messen. Det er jo, du er ikke den første, der siger, at der er god forplejning, Nej. for det er en ting. Det er mødet med leverandører, det er mødet med udstillere, og det er meget interessante talks. Vi bliver med at komme til IoT-messen. I skal være så velkommen. Vi ses til IoT den 30. september til 2. oktober i Messecenter Herning.